Hej alle sammen, og glædelig baghjul, som man siger. I dag er det så første juledag, og selvom der stadigvæk er god tid til nytårsaften, så tænkte jeg alligevel at slippe en lille nytårsopskrift, fordi det er jo ligesom for sent på næste mandag. Og jeg synes, vi skal kaste os ud i en af de lidt mere luksuriøse klassikere. Hvis ikke vi skulle gøre det til nytår, hvornår så? Retten er opkaldt efter en berømt italiensk komponist, som navnlig gjorde sig gældende inden for operaen, nemlig Rossini. Han levede fra 1792 til 1868 og var efter sigende, ud over en meget produktiv komponist, også lidt af et madøre. Han komponerede blandt andet operaen Barberen i Sevilla og har altså også lagt navn til dagens ret, Turandot Rossini. Men det er altså ikke ham, der har skabt retten. Den tilskrives enten den berømte franske gastronom Antoine Carême eller vores gamle ven, køkkenchefen over dem alle, Auguste Escoffier. Og det drejer sig altså om en tournedot, altså en bøf udskåret af oksemørbrad, som man anbringer på en smørristet brødkarton, og så overhældes den med en kraftig madeira-sky og garneres med foie gras og trøfler, hvad det har. Foie gras er jo lavet af ande eller gåselever, og det er sådan en lidt omdiskuteret ingrediens. Og da jeg nødig ville lægge mig ud med dyrenes beskyttelse, så har jeg altså valgt at lave et alternativ, nemlig sådan en andelevermus. Og andelever, det kan man altså godt få fat på her efter jul. Og lad os starte med at kigge lidt på ingredienserne til den. Vi skal bruge 350 gram andelever, 250 gram smør, 2-3 skalotteløg, 2-3 fed hvidløg, salvieblade, frisk timian, persille, et lille skvæt konjak, 1 dl portvin, 2 æg, salt, peber og muskatnød. Og jeg starter med at smelte smøret. Og så hakker jeg skalotteløgene, og det behøver altså ikke være super fint, for det hele skal blendes senere i processen. Hvidløget får også en tur. Så hakkes persillen. Og salviebladene. Så fjerner jeg lige senerne på andeleverne. Og så har vi det hele klar. I et par skefulde af det smeltede smør svitses løg og hvidløg. Så kommer jeg persille, salvie og timian ved og lader det stege lidt med. En lille snaps konjak og flamberer. Og så kommer der portvin på. Og indholdet af panden kommes i blenderen sammen med leveren, de to æg og krydderier. Og så køres der til det en jævn masse, mens det smeltede smør tilsættes i en tynd stråle. Jeg vil meget gerne have en fin puré, så jeg passerer massen gennem min finmaske sigte. Sådan der. Og så hældes massen i en form, hvor der lige er kommet lidt bagepapir. Det gør det lettere at få patéen op senere. Og så bager jeg den i et vandbad ved 150 grader i en times tid. Den får lige lidt folie på toppen først.
og efter en time i ovnen burde den have sat sig. Og det har den. På køl med den, til den er helt afkølet, og det kan godt være natten over. Nå, videre med sovsen. Her har vi 400-500 gram oksekød. Det er lidt afpus fra den mørbrad, jeg bruger til bøfferne, og lidt almindelig hakket okse. Ved siden af har vi en halv liter oksebouillon, 3 dl madeira, 2 dl rødvin, et par skalotteløg, 4 fede hvidløg, en skefuld tomatpuré, gulerødder, peberkorn, timian og laurbærblade. Og vi starter med at brune kødet grundigt af i lidt olivenolie. Og imens hakker jeg grøntsagerne. Først skalotteløgene. Og gulerødderne. Og hvidløgene. Så er kødet brunet. Og grøntsagerne kommes i. Og de skal også stege med. Sammen med timian og laurbærblade. Rødvinen kommer til gryden. Og madeiraen. Det er jo en madeirasovs, vi laver. Så kommer tomatpuréen ved. Og peberkorn. Og endelig oksebouillonen. Og så skal sovsen simre en times tid ved svagt blus. Og imens går vi videre med tilbehøret. Pomme chateau. Jeg udstikker nogle bagekartofler med mit melonjern. Det gør jeg dels fordi det ser pænt ud, og fordi man opnår en ensartet tilberedning, fordi de er lige store. Kog kartoffelkuglerne i let saltet vand, til de lige akkurat er møre. Hæld vandet fra og lad den køle af. Videre med sovsen, som har kogt lidt over en times tid. Jeg ser den over i en mindre gryde. Og jeg bruger altså både en spidssigte og en finmasket sigte. Så koger jeg den op og jævner den med en lille smule maizena rørt op i lidt vand. Det er ikke meningen, at det skal være en tyk sovs. Lad os lige smage på den. Den skal have lidt salt og peber. Lige se, hvad den så siger. Og den siger mums. Så vil jeg udstikke et par croutons, som bøfferne skal ligge på. Og dem steger jeg op i smør, til de gyldne og sprøde. Sådan der. Af med dem. Her har jeg en sort vintertrøffel. Ikke en af de allerdyreste, men alligevel. Men det er jo nytårsaften, ikke?
Jeg skræller det yderste tynde lag af den. Og skrællen hakker jeg fint. Og kommer i sovsen. Det gør den altså ikke dårligere. Og selve trøflen skærer jeg i helt tynde skiver. Og dem steger jeg forsigtigt op i lidt smør. Jeg kommer en smule madeira på. Og jeg kommer lidt af sovsen ved. Og så står trøffelskiverne og glaserer op i det. Og her har vi vores tornedorer, og dem krydrer jeg med salt og peber på begge sider. Og inden de kommer på panden, skal vores pommes chateau brunes af i smør på en pande. Ryst dem jævnligt, så det bliver gyldne og lækre. Så skal bøfferne på panden. Først bruner jeg dem i lidt olivenolie. Det er jo nogle små tykke krabater, så de skal altså også have lidt på siderne. Så kommer jeg smør på panden. Samt timian og hvidløg. Og så overøser jeg tornedorerne med det, til de er færdigt tilberedt. Og de skal selvfølgelig hvile 8-10 minutter efter stegning. Men så er vi også klar til at anrette. En crouton på tallerkenen, derpå en tornedot. En skive andeleverpaté. Den skønne madeira-sauce. Et par skiver trøffel på toppen. Og pommes chateau rundt omkring. Og så er der serveret. Og det er selvfølgelig en svær en at angribe. Så man bliver altså nødt til at skille det fine tårn lidt ad. Lad os lige se på kødet. Yes, smukt og rosa. Og dejligt mørt. Jeg må altså også lige prøve kødet med lidt trøffel. Det er altså ikke skidt. Og andeleverpatéen. Lige skabet, når jeg nu selv skal sige det. Skål i rødvin. Den ret kan man altså godt være bekendt at sætte på bordet nytårsaften. Ja, det er altså en fantastisk ret. Og lige noget at sætte på nytårsbordet, synes jeg altså. Og selvom min lille kunstige foie gras selvfølgelig ikke er det samme som den ægte vare, så synes jeg altså, at den smagsmæssigt fungerer rigtig godt. Nyd nu resten af julen og have en rigtig god nytårsaften, når vi kommer så langt. Vi ses forhåbentlig i det nye år til flere gode stunder i køkkenet. Godt nytår! Det bliver man jo aldrig træt af.